Halløj, og velkommen til den mest skuffede dag i Fortnite nogensinde. Altså, det har været forfærdeligt. Virkelig, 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 virkelig forfærdeligt. Ja, der er ikke meget at sige om det. Jeg er blevet fuldstændig smadret og læset af controllerspillere og switch og sniped og holdt ud af stormen, hoppet på af tre mand med hver deres heavy sniper med min box. Jeg har prøvet alt. Det har været forfærdeligt. Men det har været hyggeligt alligevel, også man tillader lidt engang, men det er jo, hvad der sker. Så det får I nogle clips af her. Som vi har dræbt dig i en creative pickaxe. Okay, hvor mange gange pickaxe så er jeg dig, når vi bor med våben? Nu har du fået nok. Oh shit. Kæmpe sult. Det er lidt spændende, jeg vil lige sende dig en emote i gave for nok. Men så joinede vi gamet, så jeg ved ikke, om den blev sendt. Åh, oh, shit. Ja. Det er kun 200, lad mig blive fordøjet. Ja, men det er jo en fundog emote, så altså. Ja, det er det. Jeg kan stadig ikke komme over lyden på pistoler. Det er også klamt, at gøre det. Wow, ej okay. Ej, fundog. Når man opser mig i fundog, så skal du klippe en masse fra. Det er sådan noget klipper jeg ikke fra, så det er fint. Okay, det var sgu da også oplagt. Det er jo, jeg laver jo ikke børnevenlig content, hvem du skal stemme på. Nå ja. Så ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Hej alle sammen, velkommen til den her lortevideo. Fuck. Wow. Jeg går ud efter lag, man. What's going on? Det ved jeg ikke. Hvor er du henne? Du er helt dernede. Jeg mistede lyden. Åh nej. Oh fuck. Okay, what the fuck? Det så du ikke der, Bimse, vel? Nej. Godt. What? Det er det der skin, som Bimse her, han har købt. Det er bare hende her, defaulten, uden tøjet på. Ja, ja. Åh, fræk, nøgen skin i Fortnite. Jo, sikke en til. Det er sikkert din mor, som downloader alle års opgørelser. Ja, det kan jeg ikke trække mere. Ja, jeg er på en af. Nej, jeg tror faktisk, jeg er på Asia nu, så har jeg penge af. Ja? 300 penge challenge. Skal vi lige prøve at spille på australiske server bagefter? Det kan vi godt. Nej, fucking godt. Det kan vi godt få. Jeg har lavet en video, hvor jeg vinder en game på alle server. Okay, se mig. Vi kunne også lave en challenge. En rigtig nederen challenge for os. Men ikke nederen challenge for seerne. Hvad er det? 60 FPS challenge. Nej. Så vil jeg faktisk hellere spille med højere penge, faktisk. Ja. Det var bare loot med 30. What the f... Nej, au. Det bliver nej. What? Oh, shit. Prøv lige 30. Er ikke 30, 60? Det er også lort. Det er helt... 60 er også lort. Low motion. Og det gør faktisk ondt at se på. Ja, det gør det. Ej, 60, det kan jeg heller ikke. Og der er kun de der Rabbit fra SMG der. Og han har en heavy sniper, ham her. Han har en heavy sniper. Giv mig heavy sniper. Thank you. Der er big shield til dig her, Bunda. Tak. Det kunne være sjovt, hvis han havde nødskubbet dig. En anden dag, så sker det. Bims, jeg døde 4 gange til de her bots i samme games. Ind i midten. Ja, det var, så det var. Det var pænt forfærdeligt. Jeg blev ramt af min egen nades. Som ikke er nades, men kunne han lige... Jeg sidder fedt. Det er ikke værre nogen sted her, jo. Jeg hader nades. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, hvad der skete der overhovedet. Hvorfor er du lige folk skin for dig? Det er en kæmpe fucking bug. Nå, du har ikke nogen glider på med mig. Du What? Du surfer bare sådan. Ja, på ingenting. Nå. Vi er alene. Ja. Jo, jeg har brugt glider lidt. Jeg er slet ikke så glad for den. Åh, fuck! Kønner jeg da. Au! What? For nok er død. Hallo, hvorfor de kan se mig igen med en trælspand? Det er da hacks. Oh fucking hell, mand! Der var en mere. Jeg er død til en bot. Jeg vil åbne min kist. Så kommer der en snikende bag mig. Og så læser han mig med. Hun er ved at rest ham den anden. Oh my god. Ja, det er jeg ikke havde. Hvordan jeg står.
Godt nok, du må ikke ryge. Det kan du få dårlige lunger af. Og den one-shotter. Svendlyk! Jeg tog bare lige noget af matchene. Yes. Okay, jeg er han er low. Han er nok. Jeg er død. Okay, fedt, han får mig. What? Han får min væg med, og han har turbo-bilt inden. Yeah. Jeg ved ikke engang, pop. Ja. Yeah. Så det er all you, det her. Der er to i mig. Nej, det går, det var en. Med en shotgun dog. Er det nok? Hvad? Joink. Ram 15. Prøver du at skyde mig, eller hvad? Det er pissefarligt, det der. No scope! Hvordan rammer det ikke? Dommer! Hvordan fanden? Ej, du er dårlig mig. Men jeg forstår ikke, den der no scope, det er ramt. Og 1 HP. Tak. Ej, zone! Jeg er så ved! Ej, jeg har 2 lunge. Ah, okay, nice. En lampe 0-60. Det er nice. Skal vi ikke bare komme væk herfra? Vi skal... Nice! Vi skal væk igen. Ja. Yeah. Nogen skal den... Hæ? Zonen er røv langt væk. Skal vi bare komme væk herfra, inden vi bliver fanget? Jo. Der er nogen lige under mig. Lige under mig, eller noget. Men men jo, jeg kommer over til jer. Jeg kommer over til jer. Og der kan stadig nogle glider ved mig. Jeg ved ikke lige, hvordan. Åh, oh, B-hop! Øj! Jeg yeah. Gider jeg ikke være med om 3 hold. Nej. Jeg løber. Ja. Go, go, go. Nej. Drenge, kunne I lige... Okay! Ja, der er et andet hold heroppe også. Hvad er det her for noget? Wow! Wow, what? Jeg ved ikke, nice, altså! Fucking milliard teams! Gider du dø i stormen? Altså... Gider du dø i stormen, din svans? Dø! Jeg tror ikke, hvem sagde det, Rød. Oh, okay. Og så... Ja, lige controlleren til det her. Oh. Hilo. Okay, det var ham, jeg der hørte ham slet ikke. Det var ham, der nakkede mig. Jo, mand. Jeg hørte ham slet ikke komme op på mig. Det der, det var en forfærdelig oplevelse. Det var det. Det var virkelig en forfærdelig oplevelse. Holy shit. Jeg er så klima ved Shark. Hold kæft, hvor smart. Ja, det er smart. Og så får vi zonen. Ja. Hvor er min eldans? Hvor er min eldans? Hvad så? Hvad så? BMC is back. Yes. What? Nej, men ham der skal lade være med at... Altså... Altså. Jeg tror, han fyldte huset op med flores og cones og alt muligt, så han kunne lige meget, hvor fuck han stod henne. Ja, nu er han grøn af jer. Jeg har 5. Har du 5 grøn af jer. Jeg kan godt være, skulle smide noget, der får noget explosives. Hi mate, han er low, han er knocked. Nice. Det er vores grab på den der. Mange tak. Åh, shit. Han har taget wallcardet med, hvad fanden han engang? What? Han har ikke været inde i... Åbenbart ikke. Har du mapper? Yeah, jeg har kortet. Han er typen, der bare ikke... lander på vorden, så tager kortet, så får smutten. Jeg har grabberen. Årh, oh, det er ikke... Beams, så det er ikke sådan, du bruger en RPG'en. Jeg har sat en baby. Det er en nok. Og det er decoys, okay. Crack. Nok. Nice. 60 FPS, det håber jeg ikke, at han spiller på. Ja, jeg tog dit kill, ja. Hallo. Bimse. Hvad du har gang i? Fucking Wonder editor den væg jeg gerne vil. Og så når jeg trykker edit, så trykker jeg på min fucking skydeplan. Åh, ej, du heldig Bimse, jeg har 6 rockets til dig. Jeg er også god. Så kan du dræbe dig selv 6 gange mere. Det er skide godt. Og så this way. Og så okay. Ah! Jeg var nødt.
kommer lige op igen. Nice. Det var smukt, hvis du... Åh, fuck! Hui, ja! Jeg ved ikke, hvordan jeg blev ramt af den der, men... under mig. Begge to ramt 60. Det går, der mere end to. Ja, der er tre. Ramte en mere 60. Ramte en mere 60. Og en, der kommer op øverst, øverst. Top. Om 37. Hvor har du det på? Oh my fucking god, der er en, der vil også lyse det hele. Det er ikke over mig. Men det kunne godt være, det var for den der. Hvem ser sur? Ja. Der er masser af våben til dig. Ja. Yeah. Du kan godt fucking sige, du spliver i lortet, mand. Du nåede at gå op på ham før, altså jeg spliver ham før, og så, altså, ja. Mm-hmm. Yes. Sorry. Den sætning gav rigtig god mening. Ja. Yeah. Det er en taber. Det er helt sikkert. Peak. Noget siger mig, at vi skal op og fight ham. Yeah. Han peaker. Han knocked. Ah, nice. Lololol. Baited? Jo. Oh fucking hell, der var en boo. Hvorfra? Ingen idé, sydøst, tror jeg. Ja, det kunne godt ligne ham. Jo, det var busken. Lol. Han er low. 1 HP, han nok. Nice. Hvor har været vennen? Ja. Popper lige med et kæt mere. Og jeg fik en kat emoticon. Den er jeg bare glad for. Amen for! Det var ikke ham med buen, eller hvad? Hvor fanden er buen hen? Et eller andet sted. Jeg vil ikke have ramt buen igen. Ja. Kunne I lade være med at læse sådan, helt ærligt? Ring. Au. Jeg har 4 HP. Hvorfor læser alle? I don't like it. Jeg vil HS igen busken. Okay, han er på kontrol, han misser ikke et skud i busken. Så pas på ham. What? Okay, fedt. Ja, de misser ikke rigtigt. Oh. Okay, det gør Bims heller ikke der. Bims, du er virkelig bugt på min skærm. Oh my. Ja. Kæft de laseret, mand. Er du fucking crazy? Oh my god. Bare spørg pænt, så kommer det. Giv mig noget healing. Så kommer der sikkert noget healing i den kiste her lige over mig her. Jeg mener. Vær se. Sød og giv mig noget healing. Se. Nej. Man skal bare spørge pænt. Men jeg er faktisk zonen i første game. Det er jo troligt. Så det er faktisk Pimse, der er ham, der bringer uheld. Ja. Okay, han har en shotgun også. Selvfølgelig har han en shotgun. Han er meget low, ham er noget. Jeg tænker mig at prøve, men det kræver, at vi får en lort. Nå, sæt dem under, eller hvad? Ja, jeg fandt ud af, at det er dem, der kan glitche ned hjem. Ja. Kan I nå at springe, ja, inden man hopper? Se, det har jeg ikke testet. Kæmpe! Mens I gør det, så tager jeg altså at droppe. Med mindre I siger, at jeg skal komme. Du skal komme for en dag. Okay. Okay. Yes. No! Pokémon har ham til det. Det får du. Du er så heldig med de shotguns der i dag. Ja, du lige fået en skar også. Ja, yeah, men det er ikke første gang, at han lander. Nej, jeg har kun spillet med de der gode pumps hele dagen. Vi landede op ved fyrtårnet. Ikke spørg hvorfor. Det gjorde vi bare. Jeg fik 5 grønne af jer, og Fondok han fik en big pump. En lille big pump. Var det fra airdroppet, inden du fik den der skar der? Ja. Jeg skar ikke skar, pumpen der, du det, jeg mente. Ja. Så selvom vi sagde, at du ikke skulle tage den, så tog du den faktisk alligevel. Jeg kunne ikke lade være, okay? Okay. Så bare lige... Der er muligvis nogen nede i vandet også. Der kommer folk! Vi skal lige have den her først, jo. Okay, jeg bliver laseret her. Au, for fanden. Okay. Der er et helt andet hold her. Okay, jeg har fortrudt mine handlinger.
Og han har... Hvad fanden det? Med nok vægen, men jeg blev så også. Oh my god, der kommer der et helt andet hold. Jeg tænkte, du var deres teammate, der var udover... Oh my god. Det vil jeg ikke give. Det er bare sådan, nej, jeg klapper kraftedet, men hvis jeg har lyst til at klappe, altså. Kraftedet, man. Der er ikke nogen, der skal bestemme, hvornår jeg skal klappe. Skal ikke bestemme dig, jeg skal klappe. Nej. Storløgn kan jeg godt selv. Ja. Jeg spiller Fortnite, og der klamrer jeg alle. Jeg glæder mig til at se det. Hvor skal vi hen? Køn, du bestemmer. Vi skal til Frenzy. Er det en lam, eller er det en bil? Det er en bil. Okay. Jamen, den har den der pinke farve der. Og det har den. Hmm? Jeg går ind i en busk. Okay. Men det var da også uheldigt. Jeg får ikke noget våben eller andet. Det er uheldigt. Det er derfor, man, det man lige gør, man scouter på vej ned, så ser man, der er et våben. Og det er man, okay. Der var ikke noget våben. Så er det rigtig uheldigt. 100% chestborn er det der uheldigt. Det er faktisk ret uheldigt. Og det er helt, helt hold. Det er freak. Nej, det er, nå, det er ikke freak. Nej, og det er, hvad er det? Ja. Ja, yeah, ja. Yeah. Det er noget, man gider få tjekket, fordi så skal man undvære sin computer. Hvad fanden er det for noget? Hvorfor det er heller ikke noget, de gider at tjekke for. Nej, det er rigtigt. Jo, der var sådan noget drive-in. Ja. Corona-test drive-in. I Aarhus. Ja. En lille corona-check og en cheeseburger. Ja. Det er taktisk smart, det her. Det er ikke stort nok til, vi ikke kan finde funder. Fund ud af, vi er alene. Ja, men der er de der dumme ting. Hvorfor er der ikke nogen våben? Altså, jeg kan... Hvordan kan du ikke finde... Altså, jeg kan da spot... Ja, jeg ved det ikke. Open your eyes, people. Vil du se en emote? Kønne han købte til mig i dag? Det er lige for nok. Han mente, at det er lige mig, ja. Har du brugt den? I'm too angry. Altså, den er jo den er perfekte for en dag. Yeah. Men det er bare ærgerligt, at man ikke kan bruge den, når man dør. Det er rigtigt. En grøn XP coin. Virker de nu? Jeg tjekker. Du, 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 du. 450 XP. Hold kæft, det er jeg bare glad for. Jeg parkerer lige her. Hvad? Det er ikke det mit hus, det her. Ja, men det trækker lidt. Ja, der sidder et andet hold i morgen. Nå, gå ind. Det er jeg ikke havde. Wait, han er ikke ud nu. What the fuck? Ej. Hej, min ven. Det er stadig en masse miner. Yes, yes. Skal ud her. Nice. Bruger en bandage, gør han. Der kommer også et andet hold, der klarer den. Smider lidt ting her. Ja, yeah. Et launchpad kunne være meget lækkert egentlig. Det er en nok. Nice. Okay! Hvorfor er det, når jeg bruger den der Brutus minigun, at den så skader 0? Ja. Mod en minigun. Ja, jeg står her. Jeg rammer ham! No. Han har 10 HP eller sådan noget! Hvorfor er det han i one shot? Oh my fucking god! Værsgo. Okay, tak. Den er jeg bare glad for, den her. Hej ven! Er det hyggeligt det her? Det er rigtig hyggeligt. Ja, det er lige til tak for minigun for nok. Minigun. Væk op, min stemme knækket. Kan du lade være med at tage fat på min booty, eller hvad? Kan du da lade være med at gå ind foran, når vi hen og hente en båd nok? Jeg vil gerne med i den båd der, så. Han har lovet ham for dig, så han har 20 HP eller sådan noget. Okay, crazy bit. Er det minimum, vi leger med? Det kan jeg da også noget for. Jeg har lige hovedet på to. Det er ikke... Jeg kan ikke se dig. Jeg launcher lige en lille smule ikke her, så dør jeg. Og en knocked. Nice. Knocked en. Han... What? Hvordan nokkede jeg en? Han er low ham der. 1 HP. What? Nice.
Jeg ikke. Jeg nokkede en derovre, jeg ved ikke hvordan, fordi jeg gjorde ingenting med ham. To hos mig, tror jeg. Jeg går, han blev racet ham. Get in! Ja. Jeg blev sgu. Ja, jeg fik ham op. Jeg ved ikke, hvordan jeg nokkede ham i første omgang. Thank you. Oh shit. Fuck. Nej. Oh my god, jeg er dårlig. Det var sådan en lille min. No. Hvor kom den fra? Han er nok. Åh, oh, der kom en til. Nord, nord. Og der er ingen mere. Og han skaller også bare. Rennick, okay. Han skaller mig. Jeg gik, ja, der var en eller anden, der stod på afstand, og han ramte alle sin skud med en af jer. Der er fire mand derinde nu. Han struggler rigtig meget med det hop der. Ej, Bloom. Are you joking? Ej, den var lidt slem. Ja, det var det. Han shotgun til han. Jeg rammer ikke. Nej, jeg skal... Det er jo heldig, for jeg heller ikke gør det. Han er død. Nej, det var skuffet. Nej, det var virkelig bad. Det var, jeg ikke flere match. Du fortjener. Ja, det gør jeg da i hvert fald. Ja. To skud, og du rammer. Oh my god. Jeg var lige ved at lave den igen for en nok, tror du det? Ja, jeg tror det. Endnu. Hvorfor er folk bare skal holde i bogen? Sødt. De har også bare sindssygt loot, altså, alle sammen. Så for nok, vi er bare dårlige. Der er ikke rigtig, den er ikke rigtig længere. Nej. Det er rigtig nok. Wow. Så tager jeg bare den her blå taser her. Og minisene. Han jonker bare lige en, min lille attack der. Mit spil crashed. Nej. Oh, nej. What? Det er først, at det sker i de flere sæsoner. Nå. Sådan er det, når du tager en tag. Det var han, ham, der tog min tag. Ja, præcis. Jeg gad køen ikke mere. Så trykkede han sgu på delete-knappen. Det var... Simpelthen. Det var... Da fuck. Hvorfor skal de altid ødelægge min død? Ja, der er virkelig ikke noget mere irriterende, når man lige går og hygger sig med Eddie, og så kommer der en anden. Ja. Og man kan ikke engang lige fyre en tomat på ham, for at se, hvem det er. En pige, militær. Militær, militær. Militær. Jeg kan se en, et sockerskin. Det er ikke særlig meget militær. Hold, der ligger bare 6 C4 nede på tanken. Come on. Jeg kommer og springer huset i luften. Fik ham. Ja. Jeg kommer og tager lige toilettet herovre. Åh, der er sådan en bot, der står og skyder på mig. Der er flere bots, der skyder. Der er en bot, der bare kommer ind! Oh my god, jamen det er blevet domineret af en bot. Jamen, de er crazy. Hvor? Oh, jeg blev domineret af en bot! Oh my god, der er tre bots inde i min box. Er I bare grid? Hvad står de her på det? Sidder jeg. Der er en lille døgn, der kommer ned. En rigtig spiller. Mere. Om nat. Kom ind med en grappler nu. Stop. Ja, der er måske ovenpå. Det kan jeg godt tænke mig. Er du der nu? Før efter den her. Okay. Hvordan dør han ikke? Har du grappleren også nu? Oh nej. For fucking hell, mand. Der er et af mange for mange mennesker. Yep. Stået på nation. Du går ikke ind, eller hvad? Jeg kan ikke nå at komme ind. Skal vi gå og trade race hinanden? Ja, det kunne gå op. Yeah. Det er den over. Holy shit. Ja, at rejse er at leve. Båd eller noget, måske. Jeg er død. Han flopper med at droppe. Hvad? Så han er rigtig den flopper med at... Nå, du hørte selv, hvad du sagde. En god nyhed er, at der er en respawn-van inde. Ja. Og der er et.
Altså, H.C. Andersen ville være stolt. Det er jo ret kraftig, man rejser derude lige nu. What? Du når det faktisk. Jeg er lige på! Der kommer lige en bang heavy snipe. Åh, jeg er der et hold deroppe. Åh, det var allerede rundt! Come on, please! Ja, da! What? Ej, For helvede, Niels! Du har ikke nogen respekt for vores rejse, altså! Nope. Ej, dumme Niels. Lorte Niels. Hader dig, mand. Det er det, vi kalder ham. Jeg har lige fået livet tilbage. Lige fået livet tilbage. Kommer du bare en lille og lander på mig? Jeg kan ikke lide det. Der er nu derude. Så han det? Nej, det gør han ikke. Han går ind på hende. Det gjorde han. Nej, den skrædder igen. Nej! What is this? Han går ind også. Oh my god. Du har ellers noget af en rejse. Oh my god. Må jeg få nok blive frustreret. Det ryger ud af os. Når man bliver glad for en god sag. Ja, men jeg bliver ikke glad for den, når der er så vanskeligt. Der er en der henne i det blå hus. Er det en bjørn? Blå hus. Fanden, er det her hvor jeg går? Åh oh, nej, der er en der kommer hen til mig. Han blev lige dobbelt heavy snipe. Det er et big you hate to see it. Hvorfor kan jeg aldrig tage oh my god, ja. Yeah. Det er sådan, hvorfor er de på RPG og... Oh my god. Hvorfor har de bare alt i hele verden? Ja. Yeah. To med det. Oh my god! Oh, der er tre mand, der er tre mand. Tre mand. Skattet den ene. Oh, nice. Hvordan er det gået? Okay, så kan du bare ikke ramme. Nej, nok den ene. Hvordan... Hvor kommer der tre mand hver deres heavy sniper bare hopper ind? Altså, hvad fanden sker der? Der, altså... Der kom med tre heavy sniper en APG. Åh, oh my god. Kom her, han har fået mere skold, han dum skiskin. Oh my god. Ja, yeah, for nok. Totally agree, jeg kan ikke ramme den rigtige knap. Det er den der knap, jeg prøver at ramme. Lad os prøve på samme tid. Er klar? Ja. 3, 2, 1, nu! Perfekt. Ja, jeg lige kender det ledet på Discord godt nok til at ramme den der perfekt. Nice. For helvede. For nej, død! Oh my god. Det er fortjent. Så hvis du drog de der minis først, så bare håndt mig. Jeg må jo sætte hold efter mig. Du elsker at løse i det. Kunne jeg? Jop. Det var ikke den der i hvert fald. Men der er to andre på mig også. Der var et helt hold. Jeg nakker deres med, så kommer der helt hold. Jeg nakker den ene. Han vil så rise. Men jeg er nødt til lige at holde traditionen ved lige, og så lige dø op. Bare sådan der er en af os, der gør det. Åh oh, ja, jamen det er super. Jeg var bare en af os. Jamen det. Føles ikke rigtigt ellers. Ja, jeg synes bare, nu var det altså ikke mig, der skulle tage den forholdet. Det synes jeg gør nok. Nej. Ej, der tog jeg den lige for dig. Nej, jeg har fundet en lame. En lame? Wow. Den har vi fortjent. En lame mere! This what? Is the yes, one! Yes. Kræt, jeg må bruge nogle af de maddest på upgrade min pump. Nu skal jeg have en af de store, du. Kunne det være så sjovt, hvis du døde til en eller anden glitch eller noget? Så havde du bare holdet det her, ja, bare have man dør. Det er højergrineren, lige så snart, at du har fået for at glitche dit game. Jamen det der sker, det er, når han så upgrader den, så den næste keys han åbner, der finder han en big pump selv. Nå, ja. Det er sådan, det plejer at fungere. Det var stadig, jeg ville have det fint med det. Jeg er en ramme 150, står og kigger på, at man er en heavy sniper. Det er nok, så press sniper, det ved jeg ikke. Nice, en med i boksen. Han har 160, jeg har mig alle 150. Hvorfor er alle sammen fuld HP? Åh, han er knocked!
Men der er en. Der er to! Hvorfor skal der være så mange? En mere nok. Eller ikke nok. Det er jo nok ham der, men ikke. Han fattiggør mig. Nej, bitch! Ja. Bitch! 14. 10. 7. Ja, jeg kan ikke nå det, fremme han er lige hovedet på mig. Hvorfor laser alle bare? Fucking. Jeg dør også. Ja, jeg er død. Der er ikke noget raw heal. Han har raw heal, raw heal, raw heal, raw heal, raw heal. Der er ikke noget raw heal, der er ikke noget raw heal. Der er medkit der, men det kan ikke nå. Har du nogle AR-skud, du kan droppe, kønne? Ja. Jeg er lopper lift. Og miniskud. Og shotgun, og du får lige nogle mats der også. Thank you. Oh. Ja. Der er lidt håb på, at du røg ned igen. Ja. Nej. Ved du hvad, det håber vi på, at de ser. Ja. Du løber helt normalt med mig, Sarkman. Men skal du hopper, så er du sådan helt stiv. Ja. Jeg ser fræk. Der er bare folk, der hygger sig i båd hernede. Åh. Oh. Han har løbet ham der. Jeg har ramt det. Nok. Skalet her. Men han kan ikke skyde! Men han kan ikke skyde! Han er løbet. Men så kan han ikke skyde. Absolutely laser, det så jeg det der. Hvad? Okay, jeg ved ikke hvor vi bækst. Der er der. En der bare blev smeltet af en minigun. Ja, min minigun den. Tak. Min minigun den ramte alt. Det skulden. Gør den ikke når jeg bruger den. Om det den er mythic en. Ja, den fungerer stadig for mig, jeg hader. Og ind i vores gamle base. Ah, du vil have launchpadder. Fan, jeg kan hoppe ind i en box. Ham er den nok. Det var lige okay. Der er smæ... Fik han skål i stedet for. Hallo? Ja, han skalede i hvert fald. Hvad er du at? Åh, han er nede på mig. I den boks her. Fed. Nice. Åh, han er en drunkman. Og han floppers. Pickaxe! Den kan jeg godt throw dernede. Det kan du i hvert fald. Pickaxe! Nice! Oh. Fucking endelig! What? Ej, jeg har aldrig haft så skoft en dag. Jo, så, det er ikke lang tid siden, kød. Okay, udover det en game, hvor jeg døde 4 gange til en bot. Udover det game. Altså sådan generelt en hel dag. Altså det her, det var forfærdeligt. Oh my god. Ja, det har faktisk været forfærdeligt. Holy shit.